Hold da kæft, han har det godt. Det er rigtig god stoffer der. Hvad er det? Jamen, jeg mener, det er den, der København står det er den her, der har været billede af for nylig, hvor Niels skrev, kommer denne skønne spidsskatter måske med? God tur, Claus! Ja, bare tempo, i dit tempo. Ja, Det er dig, der er sailing bar. det er efter de første år i linjen. Har du prøvet det før? Nej, var det det? Ja. Nej, det var godt. Det havde jeg ikke kunne gøre. Kanonstart. Ja. Og hvad var det, vi sagde kursen? Det var noget øst. Hvad skal vi den 40 grader. Den her vej. Ja. Ja. Nogle fede billeder. Læg ud på solen. Ja, det er fint. Rigtig god. Det er fint nok stemt. Den er fin. Er der vind igen nu ind? Har du nogensinde været forstemt? Nej. Jeg vil nu. Vi må lyde så længe vi kan. Ja. Vi må lyde have lidt i kamera. Ja. Nej, du kommer stille og roligt. Har du andre fine ting? Hvad? Er de ikke blevet flotte? Du lige pas på mit Det er hoved. lidt tæt. Pas på det. Det er altså meget stille. Ikke bare gøre det lidt mere. Nej, det er bare, du går øjnene.